Det siger det lige, det er typisk ham jo, det er totalt åndssvagt, men sådan er han jo. Jamen, han er ikke helt normal, han er bindegal. Det skal man åbenbart være. Ja, der var én spiller, som skilte sig ud til års første træning på græs. Minus 5 grader i dag, man, så render han bare rundt i shorts, og ja, for fanden. Ja, det er fordi, han har fået brune ben, efter han har været ude at rejse, jo, så skal han jo rende rundt i shorts. Er det shorts værd? Nej, men det... Du ved, når man er så gammel som jeg er, så bliver man nødt til ligesom at vinde alt det, man kan ved at smide noget tøj, så man er lidt lettere. Så det er en af grundene til det. Vikingen Flinta og resten af holdkammeraterne gennemførte en hård omgang træning i den bidende kulde, som dog ikke generede kaptajnen synderligt. Ja, men nu er det første dag, vi er ude, ikke? Så det er rart at røre bold, og ja, solen skinner sig salt, og når man først er kommet i gang, så mærker man ind i kulden. Det er kun, når man går ud på træningsbanen, og så og står her og snakker med dig og mærker, at det er en lille smule koldt, så stor hæs er det egentlig okay, når man først er kommet i gang. Mandag begynder træning så for alvor for Silkeborg Superliga-hold, som spiller første Superliga-kamp lørdag den 18. februar mod AC Horsens.